Den tager vi lige en gang til. En mand iført kabuki-maske angreb jer med en her af flyvende miniatyrrobotter. Mikrobotter! Mikrobotter? Ja, han kontrollerede dem telepatisk med en neurokraniumsender. Så ham kabuki anvendte synske evner til at angribe dig og ballonmanden. Anmeldte du forbrydelsen, da dine flyvende robotter blev stjålet? Nej, jeg troede, de alle sammen var brændt. Hør, jeg ved godt, det lyder skørt, men Baymax var der også. Forklar det! Ja, herr betjent. Han fortæller sandheden. Hvad i... Hvad der er i vejen med dig? Lavt batteri. Wow, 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 wow. Prøv lige at koncentrere dig. Ja, ja. Sundhed. Din personlige Baymax-medhjælp. Okay, nu ringer vi efter dine forældre, så kan de komme og hente dig. Hvad? Du skriver navn og telefonnummer på den her blanket, så kan vi... Hov. Jeg skal have dig hjem til din ladestation. Mit? Kan du gå? Jeg scanner dig nu. Scanning fuldført. Sundhed. Okay, hvis min tante spørger, så har vi været i skole hele dagen. Forstået? Vi er hoppet ud af et vindue. Nej, stille. Shh, vi er hoppet ud af et vindue. Du må ikke sige sådan noget foran tante Cass. Shh. Er det dig, skat? Det er det. Jeg synes nok, jeg hørte dig. Hej. Hej, tante Cass. Åh, se min lille studerende. Åh, jeg glæder mig til at høre alt om det. Nå, der er snart kyllinger ved gang. Gider du lige dem der? Ja, yeah, vinger. Sådan, er du klar til at få lammet ansigtet? Det her kommer til at svi i morgen. Du forstår sådan en. Okay, sæt dig ned og fortæl mig alt om det. Sagen er, at jeg er jo startet senere end de andre, så der er ret meget stof, jeg skal indhente. Hvad var det? Mochi? den drilske kat! Så tag en tallerken med op, okay? Og nu ikke arbejde... Jeg er glad for, at du forstår. Behåret baby. Behåret baby. Godt så. Kom her. Ja, sådan. Det er en person, Baymax med. Sæt en fod ned ad gangen.